Hej. I dag skal vi kigge på noget strik. Jeg er i gang med denne her. Jeg har den her. Super. Når man laver denne her, så starter man med at strikke ribben hernede, og den strikker man rundt. Så går man over i mønstret, og det strikker man også rundt til at starte med, hvor man så bagefter strikker frem og tilbage, og så går man op i skuldrene. Når man køber denne her opskrift, så kan det være lidt drillende med mønstret. Godt nok er jeg jo nået til skuldrene, men jeg vil prøve at køre jer en lille smule igennem det alligevel. Her kan I se et mønster. Og det man skal gøre, det er, at man skal læse det, når man strikker fra ret siden, så læser man herfra, kører derover, og når man så skal strikke på vrangsiden, så læser man det derfra og dertil. Det er her, hvor jeg så strikker frem og tilbage. Men du læser det faktisk på samme måde, selvom du strikker rundt. Jeg vil nu vise jer, jeg håber det kan hjælpe jer selv, at det er i starten af trøjen af jer, hvordan jeg læser det, og derved får strikket det her mønster. Jeg starter med at se, hvad siger opskriften her. Den siger, at jeg skal strikke en maske, så strikker jeg bare en, og så skal jeg strikke 2 sammen. Så skal jeg så se på, der er sådan en streg, hvad vej den vender. Den vender den vej. Det vil sige, at jeg er nødt til at tage masken løst af, og så løst af igen. Og så strikke dem sammen. Så jeg faktisk strikker dem sammen bagpå. Det gør, at den kommer til at vende den rigtige vej. Det har nemlig en betydning i forhold til mønstret, som I kan se, de vender her. Sådan der, og sådan der, ikke? Nu viser jeg det godt nok omvendt, men altså. Og så skal vi strikke 2. 1, 2. Så skal jeg slå en maske rundt. Og så skal jeg lave en boble. Vi skal strikke denne her boble. Jeg starter med at tage ind forfra. Ja, jeg har lige en hund med her. Her. Og så går jeg ind bagi med garnet her, så jeg kan tage det ind igennem der. Sådan. Der er det vigtigt, at man lige får hævet lidt, fordi de der må godt blive lidt lange. Så igen foran. Og igen i det bagerste led. Sådan der, ikke også? Så har vi 4. 1, 2, 3, 4. Og dem har jeg hivet lange. Så laver jeg den sidste, det er nummer 5. Der. Så har jeg 5. De 4, jeg lavede før, er lavet lange. De skal hen over den der. Så jeg slipper den, og så tager jeg masken ind her. Det kan godt være lidt drilsk, men det er derfor, jo længere de er det bedre. Så har jeg lige taget 2 af dem. Så tager jeg de næste 2 og hiver op over. Sådan der. Så har du fået lavet den der. Det bliver til boble. Så kigger vi igen. Hvad skal jeg nu? Skal jeg strikke en enkelt? Så skal jeg slå garn om. Så skal jeg strikke 2. 1, 2. Og så skal jeg strikke sammen. Denne her gang, der vender det den der vej. Det vil sige, at jeg nu går helt almindeligt og strikker dem helt almindeligt sammen. Jeg har drillet lige lidt der, sådan der. Her er de bare strikket helt almindeligt sammen, så vender de den vej. Og så skal jeg strikke 1. Og så skal jeg strikke det den anden vej igen. Tager løst af, og strikker sammen. Sådan der.
strikker jeg 2, 1, 2, rundt om, og så skal jeg igen lave en boble, det vil sige, strikker som om jeg vil strikke almindelig, hiver, strikker i det bagerste maskeled, hiver, forreste maskeled, hiver, bagerste maskeled, hiver, forreste, og tager den af. Og så er det igen at hive dem over. Og igen, hvis ikke de er nemmere forover, så gør det ikke noget, at de kommer i forskellige rækkefølge. Rækkefølgen, de kommer over, gør ingen forskel. Bare de ender med at sidde her 4 styks over den der. Og så strikker jeg 1, 2, 3. Så. Når vi nu har strikket den række her, så vil jeg faktisk anbefale jer, at I lige tæller, så I er sikre på, at der er det rigtige antal masker. Man kan hurtigt lave en lille bit fejl, og opdager man det ikke, så hænger det ikke sammen, når man kommer til den næste række, hvor man skal strikke på retsiden. Når jeg er her, så kan jeg strikke dem så kan jeg bare tælle dem alle sammen, fordi der ikke er så mange. Hernede, der vil jeg faktisk tælle det, I kan se på mønstret, at der er den der røde firkant. Tæl, om der er det antal masker inden for den røde firkant, der skal være. Om det er der alle de gange, du har lavet den røde firkant. Den har du lavet det antal gange, som der står efter din størrelse. Nu skal jeg så strikke den anden vej. Det vil sige, at jeg læser tilbage. Og i det her tilfælde skal jeg strikke en af. Lukke en sammen hedder det. Beklager. Så jeg strikker der, og så hiver jeg den der op over der. Sådan, nu har jeg lukket en af. Så skulle jeg gerne være nede på 21 masker, og så skal jeg egentlig bare strikke vrang hele vejen hen. Så fik vi strikket hele vrangsiden, og nu kan I faktisk allerede se, at det er blevet til små bobler, der hvor I har lavet de der 4 hen over den 5. Og dem har man jo flere gange ned igennem mønstret. Jeg vil lige vise jer en omgang mere. Jeg læser mønstret. Denne her gang hedder det strik 1, tag over, strik 2 sammen, og det er den, hvor jeg skal tage dem løst af, og strik bag i. Strik 1, løst over, igen, af, og strik sammen. Og så skal jeg strikke 1 og strikke sammen helt almindeligt. Så skal jeg tage over, så skal jeg strikke 1, og så skal jeg igen tage sammen helt almindeligt. Strik rundt, strik 1, strik rundt, tag sammen denne her vej igen. Der, og så skal jeg strikke 1, tage rundt, og så denne her vej igen. Der, og så strik 3. Så. Jeg håber, at det har været hjælp med denne her video. Nærmere forklaringer, det finder I i opskriften. Så det her, det kan være en hjælp, ud over det, I læser i opskriften. Det håber jeg, at i hvert fald det kan. God fornøjelse.